godt lige sige, det der forskrækker alle kvinder, er, at man siger, at hvis du får hormonbehandling, får du brystkræft. Og det blev sagt på den måde. Men man skal lige sætte det i perspektiv. Selv i det gamle studie der, var risikoen for brystkræft meget lille. Der er en større risiko for brystkræft, hvis du drikker alkohol. Der er en endnu større risiko for brystkræft, hvis du er overvægtig. Og der er andre kræftformer, man også bliver beskyttet mod. Studier, jeg tror, jeg delte med dig, der kom fra NIH også, som havde kigget på kvinder på 65 år og ældre i Amerika, 10 millioner kvinder. Kigget på gruppen, der tog hormonbehandling, og dem, der ikke fik noget. Og dem, der fik hormonbehandling, nu er der en masse variation af, hvad du giver og sådan noget, men for sådan at gøre det simpelt, så levede de længere og havde færre sygdomme og mindre kræft. Dem, der fik østrogen, og nogen fik også progesteron, ikke? Hormoner. Den officielle er efter 5 år, og jeg siger, når du dør. Og med hensyn til hormonbehandling skal man starte, når man begynder at få uregelmæssige menstruationer. For det er et tegn på, at æggestokken er ved at give op. Men jeg læste bare frem til, at sådan 52. Ja. Og det er selvfølgelig... med variation 45 til 56. Ja, så man kan begynde at mærke efter deromkring. Ja.